Danish Technological Institute was contacted by the Natural History Museum of Denmark. They had a 40-million-year-old block of amber that inside had a small flower. They suspected this was a new species of flower, but they couldn't confirm that with the current techniques that they had access to. What further complicated things is that this piece had been awarded Dannekrays status, meaning it couldn't be destroyed during testing. Vi fik den idé, at det kunne være interessant at gennemgå gravsamlingen. Og så fik vi øje på denne her klump, fundet af en jysk gravsamler, der hedder Lars Vindeberg. Og så sagde han, at det her må være en blomst. Hvad er det for en blomst? Det vi normalt bruger af udstyr til at kigge på rav, det er bare ganske almindeligt. Det hedder en stereolup. Det er sådan en laveropløsning, men vi kan kigge ind i ravet, hvis det ellers er blankpoleret, og så kan vi se, hvad der er derinde, sådan nogenlunde. Og det er nok i mange tilfælde til, når det er insekter, til at kunne bestemme, hvad det er. Det var det så ikke i det her sådan tilfælde, hvor vi skulle ind og se, hvad der var inde i blomsten. Så vi stod altså med et problem. Vi havde blomsten, men vi havde ikke udstyret til at få de informationer ud af blomsten, vi gerne ville have. Vi blev enige med Teknologisk Institut om at sende ravklumpen til Grenoble til en synkrotonfacilitet. En synkrotonfacilitet, det kan vi bruge til at kigge på materialer i meget høj opløsning og med meget god kontrast på den her lille blomst, som er meget lille i en ret stor ravklump. Så det var lige præcis, hvad vi havde brug for i den opgave. Det første, jeg gik i gang med, det var at prøve at se, hvordan kan jeg fjerne noget af den her rav i mit datasæt. Fordi blomsten har næsten samme kontrast som raven, så jeg er nødt til at skille to af. Jeg havde brug for at filtrere de her billeder, de mange tusind billeder, som vi opsamler. De her billeder, de kan vi lægge sammen til en 3D-visualisering, så vi kan dreje rundt på og kigge på den her blomst i 3 dimensioner. Det vi fik ud af det, det var et datasæt, som kunne give os en 3D-rekonstruktion af blomsten for det første, og for det andet, så kunne vi i den her 3D-rekonstruktion faktisk lave snit igennem den på de måder, som vi gerne nu vil have. Dermed er der altså bevist, at vi har en krigstornblomst. Og det er den første fossile krigstornblomst, der er kendt overhovedet. They were particularly interested in this piece because 40 million years ago was a time of global warming in Earth's history. That means that learning more about the flowers of that time period can help us learn what we might expect if global warming continues. This has been a really exciting task to work on. Not only did we get to go to big facilities, but we got to tap into some of the expertise across the Institute, like 3D print, where we've gotten to not only look at this flower as data on our computers, but also interact with it in a tangible way.